Velkommen til Dansegevalgets foyer, hvor jeg sidder med Gunilla Lind fra Gunilla Lind Dansetaler, som skal være med til et 24-timers koreografisk eksperiment, som hun viser i morgen til Take the Stage, som er en talentplatform for unge dansere og koreografer. Gunilla har fået en masse forslag ind på en titel, noget musik og en stemning, som hun skal koreografere ud fra. Er du klar til at trække? Jeg er så klar til at trække. Den lå og ventede på dig. Han lå simpelthen og ventede på mig. Jalousi. Til hvilket soundtrack? To Piece of Me af Britney Spears. Og hvad skal stykket hedde? Okay, jeg tror, jeg skal lige rydde det ind igen. Ja, det skal være meget velkommen til. Den længste titel, vi har fået ind. Fedt. Can't we in this post-James Franco world be all things at once? Wow, der er noget at tænke over. Spændende. Enjoy. Thank you. Normalt, hvis jeg ville lave noget, så ville det jo altid komme ud af mit eget hoved. Der var sådan, og den her problematik, hvor det her med, det var sådan, når man, det var jo bare, værsgo, der er et emne, gør det. Det er meget svært at arbejde inden for rammer, når man er vant til at arbejde inden for sine egne rammer. Normalt, hvis man sidder og brainstormer med noget, så er det jo meget, så føler jeg sådan tit, så skal jeg lige derover, og så lige sådan derover, og så skal jeg lige sove lidt på det. Sådan nogle ting, hvor det bare var sådan, det var der ligesom ikke tid til der. Men hvor jeg var sådan, okay, søg på James Franco. Og så skrev jeg det jo også til danserne, hvad vi havde fået. Og så begyndte de også at sidde og skrive sammen omkring James Franco, og hvem er det lige, han er, og han er også digter, og så kom der en masse ting frem, som de ligesom også begyndte at søge på. Og så på en måde, så kunne jeg ikke ligesom tænke på det, fordi det blev lidt for distraherende, og sådan dem, der skrev sammen. Men ja, så var det sådan der, se på billeder af James Franco, og så sidde og bare høre Britney Spears, og ligesom komme ind i sådan det, hendes verden, se videoer med hende, hvad hendes udtryk. Og så tænkte jeg også, okay, hvordan kunne jeg også tage lidt væk fra Britney Spears, eller sådan, skal man gå med det, skal man gå mod det, skal man... Der foregik enormt mange ting. Jeg følte, da jeg gik op i studiet, så følte jeg, at jeg havde faktisk noget, jeg godt ville have, ja, som var sådan lidt mere sådan alien-agtigt. Og det tror jeg slet ikke, vi endte med at bruge. Så havde jeg faktisk fundet nogle musiknumre, hvor jeg var sådan, det er dem her, jeg godt vil gå med. Fordi det så udviklede sig til at være sådan her, fuck, jeg kan ikke kun bruge ét nummer med Britney, jeg må så bruge flere. Jeg synes ikke, det var nok. Det nummer, det var sådan, hvad er det, 3 minutter, 4 minutter eller sådan noget, var sådan, det er ikke nok at komme med. Vi har hele Take the Stage, så er der en pause, så er det mit. Selvfølgelig også, jeg kan ikke bare komme og vise 3 minutter og være sådan, det var det. Så vil jeg hellere lave noget, hvor det er sådan lidt længere og lidt mere skitset. Fordi det alligevel ikke kan nå at blive sådan super tight, så jeg kunne ikke nå at lave en koreografi på 4 minutter, som danserne skulle lære super tight. Ja, det er jo de 3 ting, som universet ville have, at der skulle ske. Det føles rigtig mærkeligt sådan, at sådan gå i gang, når man ikke har noget, sådan, eller så kunne starte i morges og bare ikke har noget kontrol over hovedet, og sådan bare skal med op og stå og kigge på lys, før jeg overhovedet ved, hvad sådan, det skal være. Altså stykket må være altså fra... Stykket må være sådan der fra... Jeg tænker, det kan godt blive de der 10 minutter. Det tror jeg godt, det kan blive. Det er, vi kommer jo som sagt sådan der efter pausen, så det er også nederen, hvis det bare var så 1 minut, og så er det sådan
Ej, det er sådan... det er fedt, hvis vi måske får lavet lidt. Så derfor så tænker jeg, fik jeg sådan, okay, det skal være tre dele. Vi skal ligesom have før, nu, efter, eller et eller andet, der skal være et eller andet sådan... Hele sådan den her æstetik, don't be jealous-agtig. Nej. Ja. Coke. Der er mange gode t-shirts. Og så synes jeg bare, at Pizza for Me, den er bare sådan, den er meget, den er lidt mere nutid Britney. Det er sådan lidt mere, Britney er blevet mor. Er det den der? Ja. Nå ja, det var hendes comeback. Ja, det var hendes comeback. Hun havde fået hår igen, og man var sådan, at hun havde fået hår. Ej, vil du prøve det? Jo, vil jeg gerne. Ej, okay. Ja, ja. Hvis nu du havde... kan vi prøve sådan lige nu-agtigt? Jeg er Miss American Dream, siden jeg var 17. Det er meget, om jeg sover på scenen, eller om jeg sneak peeker away to the Philippines. De går... videre og videre, putter billeder af mig på deres forside af magasinet. Vil du have et stykke af mig? Ej, hvor er det, griner det ser så meget købt, det der. Du vil have et stykke af mig? Ja. Ej, hvor godt. Jeg tænkte også måske, at vi skulle lave noget danse-yogi, danse-karaoke-styles, hvor man ser på videoen og danser det, man ser. Det føles meget lejende. Det føles helt sikkert meget lejende, og det er meget... Altså, jeg kan godt lide at give danserne et ansvar. Det giver mig meget mere nemlig at give dem en opgave, for eksempel at sige, se den her video, musikvideo, lær koreografien og kom tilbage og vis den. Hvis jeg bare sagde, når man følger efter, hvad jeg gør, 5, 6, 7, 8, så ville det være én ting, men sådan er jeg bare ikke som koreograf. Jeg har enkelte gange stået og skulle give rent materiale, og det har jeg altid endt med altså, ikke at bruge. Og så var det også bare som om, at sådan, så kommer man også, så kommer danserne, og så giver man dem én ting, og så ud af den ene ting, så opstår der fem nye ting. Og så går man ligesom med den ting, og så kommer der fem nye ting, og det er aktivt. Det er som om, at det er sådan en... Er det ligesom om, man sådan, når man starter med at arbejde med dem, at man giver dem noget, og så kaster de en hel masse tilbage, og så skal man gribe én ting af det, og så giver det noget mere. Og så tager man det der, og så ligesom, er det meget sådan edit-program på en eller anden måde, at få noget frem i dem. Det er som om, at min hjerne sådan kommer med alle de her forslag, og så skal jeg ligesom... edit ind til det mest sådan, det her jeg godt vil, okay, så er det den her del, jeg godt vil, og så er det den her del, jeg godt vil. Det er meget intuition, og så og ligesom og klippe klister. Altså det føler virkelig, det er sådan, jeg arbejder. Det er meget lidt tænkt. Det næste, jeg godt kunne tænke mig at se, er body rolls, and a lot of them. Body rolls. Ja. For alle mulige måder. Kan I gøre det på en eller anden måde, hvor I hænger sammen, altså som en lang klump? Så hvis I ligesom på en eller anden måde laver en masse body roll på et ben, på to ben, så meget. Altså det behøver ikke at være nødvendigvis slange, men det kan også godt være denne her, eller sådan hele tiden, ja. Den lille, eller måske nogle arme, en fod, eller et eller andet, ja. Så lidt forskelligt. Så tror jeg bare helt ud. Whatever. Body roll. Hurtig og langsom. Det er alt muligt. Mange af de ting, som jeg prøvede af, det er jo også under dagen. Det er også ting, som er sådan, okay, men det kunne jeg også prøve af i hvilket som helst andet. Og så er det sikkert også nogle form for sådan grundskitser, som jeg har liggende i hovedet.
som så, ligesom, så gør man det, og så tager det en vej, og så en anden vej. Og så, så der er jo også nogle ting, som man jo nok også har som sådan en slags repertoire, man tager frem. Så det var ikke, fordi jeg sad og fandt på dance karaoke. Altså, det kom bare lidt til mig, at det kunne være sjovt at gøre, når det nu er Britney. Fordi det er så oplagt. Fordi jeg selv stod og lavede dance karaoke til en fest til Britney. Altså, sådan noget, ikke? Men det skal stadig være kopieret. Ja, men det skal ikke være sådan, at jeg skal næle det her trin, når hun gør, når hun synger sådan her. Nej. Det kan godt bare være sådan, ligesom hvis du står og kigger det på dance karaoke, og du ikke når ikke at dreje, når hun drejer. Okay. Men du skal ligesom holde dig til, nu er der det her stykke i musikvideoen, hvor det kun er hendes ansigt, hvor hun laver de her ting. Ja. Så kom det her stykke, hvor hun laver noget af dig sådan her. Men så længe at sådan, man selv ved, hvad man laver. Okay, ja, godt. Ja? Giver det mening? Ja, og vil jeg bare selv indlægge, eller skal det være det? Det skal være hele sangen. Så jeg skal kunne den hele. Ja. Vi skal kunne den hele sang. Ja. Hver især? Ja. Men vi skal ikke gøre det ens. Nej, vi skal ikke gøre det sammen. Jeg gav min team til at lære hele den video. Piece of me-videoen. Jeg giver mig selv en mulighed for så at gribe videre på de bolde, jeg så har fået. Og det var virkelig også, altså det havde jeg virkelig også brug for på det tidspunkt. Altså man ligesom allerede været lidt i gang, og så skal jeg lige sådan gå i mig selv, som jo normalt ville være sådan her, så ville jeg, vi har haft en prøvedag, så går jeg hjem og tænker, og så kommer jeg næste dag med noget nyt, ikke? Men så er det sådan, okay, vi har ikke 2 dage, så der må jeg sige, jamen så nu har jeg en time til så at se, hvad det her kan. Så det giver jo helt klart mig noget frihed at give dem den opgave, som tager den tid, det nu tager. Men også fordi jeg egentlig også følte sådan, fordi vi lige havde prøvet dance karaoke lidt af, og jeg virkelig kunne se sådan, der er virkelig nogle grinerende mønstre, der sker. Så jeg følte virkelig, at den var spændende. Og jeg synes faktisk, at lige præcis den opgave, det er virkelig en, jeg tror, jeg vil tage videre, også når jeg laver noget andet. Fordi jeg synes virkelig, der kom sådan en sjov form for sådan en kanon hos dem, og sådan en mærkelig sådan synkron, usynkronhed i det, som virkelig var grineren. Og som hvis man har haft tid til virkelig at arbejde ind i det, altså virkelig ville kunne noget, og sådan skabe nogle mønstre, som man ikke ville se normalt. I used to think I had the answers to everything. Jeg følte faktisk hele vejen igennem, at det var meget leg og udforskning. Altså, jeg følte ikke noget sådan ubehag, eller sådan, hvor jeg tænkte, fuck. Jeg føler ikke, at min hjerne fungerer mere. Da faktisk, da jeg kom hjem, der følte jeg faktisk presset mere, fordi at jeg ikke kunne give slip. Da jeg kom op på kapellet der lørdag morgen, der var jeg sådan, jeez Louise. Jeg følte virkelig, at jeg havde været i gang hele natten. Altså, jeg følte virkelig, at puha, nu er det først ligesom nu, det, nu skal jeg ligesom præsentere det. Men lige sådan der, at skulle lave lys og sådan noget, der kunne jeg også godt mærke, at der, altså, tror jeg også bare, at jeg var sådan her, jeg skal bare have masser af farver og røg og craziness, og det er bare det, jeg vil have. Jeg føler faktisk ret meget, at efter ligesom generalprøven, der havde jeg sluppet.
så godt som muligt-agtigt. Ikke? Jeg føler virkelig, at jeg var, også fordi jeg var fucking træt på det tidspunkt. Altså selvom at jeg ikke følte det der pres på den måde som en negativ ting, så var der jo også mange nerver i spil. Og jeg var også nervøs, altså fredag morgen, helt klart, inden jeg skulle trække. Jeg var glad for det, vi stod med. Og jeg var glad for også, at, alle danserne så godt ud. Alle havde ligesom, alle passede rigtig godt ind i det. Og altså kostymerne spillede. Og for det var også det, som jo var en, er jo også en stor del af det, jeg gør. Det er jo det visuelle, det er kostymer. Men det var der rigtig mange, der som spurgte mig om, nå, nu kan du jo ikke lave det her, det her. Og sådan, og sådan nej, men det kunne stadig godt være godt, selvom jeg ikke har mine kostymer med. Altså folk synes jo stadig, det var meget kostymeagtigt, selvom det bare var vores private tøj. Hej, har det været en god pause? Mit navn er Gunilla Lind, og jeg tog imod den her challenge at lave en koreografi, et stykke på 24 timer. Så i går kl. 10, der trak jeg en titel, en stemning. Så ja, vend jer godt tilbage og se det, vi har lige brugt det sidste døgn på at lave. Det gør ingenting, om jeg går på scenen eller sneaker away to Filippinerne. De putter stadig mine billeder på forsiden af magasinerne. Vil du have et stykke af mig? Du vil have et stykke af mig. Jeg er Miss Bad Media Karma. Endnu en dag, endnu et drama. Jeg kan ikke se noget galt med at arbejde og være mor. Jeg arbejder, og jeg er mor. Og med et barn på armen er jeg en undtagelse. Og du vil have et stykke af mig. Det er helt klart noget, jeg vil sige ja til igen. Jeg synes, at der er noget ret grineren over at have de her tilfældigheder som en start. Fordi at jeg jo egentlig også arbejder på den måde, når jeg så kommer ind i ting, at det er meget tilfældigheder, og det er meget, der sker nogle ting, og så bare tage dem, ikke? Også fordi, altså jeg er også ligesom i en periode nu, hvor sådan, alt andet, jeg skal lave, det er projektbeskrivelser, og det er planlagt altså, år før, at det overhovedet skal eksistere. Ikke? Så det er fandme dejligt at lave noget, hvor man bare, så er det nu. And that's it-agtigt. Ikke? Og kunne lave noget, og så bare lukke døren og gå igen. Og det var rigtig befriende. Det er også fordi, jeg selv synes, det er nice at kigge på, og det er jo bare, det er rent egoistisk. Altså, jeg synes, det er sjovt at høre Therese, og jeg synes, det er sjovt at se den her vindmaskine og work it. Altså. Og det kan man bare ikke rigtigt, hvis man skal lave noget, hvor at man har fundør og alt muligt andet, så skal man bare have en lidt bedre grund end, det synes jeg.
Eller sådan. Men det er bare så, det er så dejligt en grund at have. Altså, det er så rart en grund at bare være sådan, men det er fordi, jeg godt kunne lide det. Det er virkelig dejligt. Så på den måde var det jo bare sådan en rigtig, rigtig sjov leg på en eller anden måde, ikke? Og også at vælge så et hold, hvor jeg sådan, jeg godt lide at lege med de her mennesker, fordi de er sjove, og de er med på ideen, og de fungerer bare godt sammen. Altså. Men efter, når jeg har hørt, hvad folk har lagt i af for eksempel musik, så har jeg tænkt, fuck, hvis jeg havde trukket det. Hvad havde jeg så gjort?